Så, hej. Nå, I siger seriøst, hvis det er. Nå, det er. Det går faktisk meget godt. Det er Counter-Strike, som jeg altid spiller, men det er bare rart. Så, men jeg er ikke så god. Altså, jeg må indrømme mig selv, jeg er ikke så god. Nogle gange er det dårligt, nogle gange så er jeg meget god faktisk. Nogle gange tænker jeg over, hvad jeg laver. Men så, ja, præcis, så står der en der, selvfølgelig. Ja, det der, det er bomben, man skal plante, når man er på det gule hold. Så, det er det, man sidder på, når det er det gule. Jeg skal stå som vagt herhen. Det er det min. Man har guns. Så sidder vi og taler henover. Senere på dagen, der skal jeg spille med en, der hedder Mikkel. Det er min mobber. Så. Og jeg hedder Malte, hvis der ikke har set nogle af videoerne. Så mange videoer. Men Bingo, seriøst Bingo, fordi han er mega god. Han er den bedste, som man kan spille med. Og se den der vandt vi, fordi der kom Canostream. Det betyder, at man er venner. Og så, ja, så får man alt det der. Så har man hernede bomber eller sådan noget. En bombe. Her, der har jeg en håndgranat. Her, der har jeg en gasgranat. Her, der har jeg en blindegranat. Her, der har jeg en brandgranat. Prøv at se her. Når jeg kaster den her, så kan ske det der. Så kommer det der. Når der kommer den, kaster den her, så springer det. Når jeg kaster den her, så kommer der gas. Det kommer frem lige om lidt. Se. Se, nu går jeg ind i deres sanktorium. Så sidder der en inde på hjørnet. Det var dernede. Der. Der er der sådan en vej. Der vandt vi. Der kom Canostream frem igen, fordi man kan høre det på min headset. Nu kommer jeg til at kunne høre. Så kan I høre også. Подсадай. Jeg kommer til at larme lidt, fordi hvis jeg spiller sådan med dem. Бля, их нету на Jeg меня. kaster... Бля, это... Я же говорил, сука, так и знал. А, пока чисто. Тут некого. Han kalder det. Virkelig А, meget. чек. На ПП. Ну, на В, ТБ. Så god der. Ham der. Hvis jeg nu kaster han den der, når jeg skal på rammen. Så rammer den der, hvor de står. Se. Så vil de komme. Så dør de. Как? Откуда? Бомба, все, тут бомба. Сзади. Хорош. Den vandt vi også. Vi skal spille 4. Vi skal vinde 4, og de skal vinde 3. Fordi at vi skal spille op til 13. Питу посадишь? Да. Давайте в последнем раунде этого зарежем, пожалуйста. Да просто выгоним. Да.
Нет, нет. Ну, каждый по немножко урона. For at få våben. Jeg kan lige sende en mærke, så kan jeg sige, hvordan. Это... Det kan jeg så ikke, men hvis jeg kunne, så kunne jeg godt sende, så kan man spille med. На! Så sender jeg hul på det her. Counter-Strike. Jeg hedder Smarties 1000. Бомбер здесь. Jeg skriver det ned i kommentaren. Где бомба? Окей. Сука, жопу чувствую. Где, сука, последний? Фигайте туалет. Долбоёб, сука. Туалет нет. Og så kommer der sådan en skive frem på her. Der kaster Где, jeg сука? fordi der går jeg om nu. А! Точно, зарежу нахуй, блядь. Долбоёб. Лучший брат. Этот самый, дропки кидные что-нибудь? На. Шучу. Ай, шучу я. Иду, иду. Når man kommer til at skyde en anden, så skal man bare lige bukke for hende. Снова мид? Или как? А, наверное. На, двое подошли. Бомбер у меня. Давайте на. Подходят. А что, съебались? Да. Hvordan vi vente, så skal vi vinde 2 mere. Så skal vi vinde 2 mere. Ja. Нихуя. Ой, ёбана. These fellas are gonna regret waking up this morning. Throwing fire. Incendiary out. Så holder jeg øje lige der. Fordi der er der plads. Rampa i. Laying down smoke. Skal gå ned. Бомба тут. На. Ебать. Рампа. Dem jeg sidder og taler med, jeg ved ikke helt hvem det er. Men vi sidder, så kommer man ind i... når der er noget med i. Нихуя. Nu har jeg dropet 2. Зараз там питань немає добре. Окей. Дякую, гарного дня тобі. Så skal vi bare finde den sidste. Throwing Der går til flashbang. mig. Skal det ikke muligt? Ластовий, пожалуйста, за такі типи. Incendiary. Чем? Det er ikke Ебать. Їбі! Throwing a grenade. Okay, han er der. Jeg Вот siger, я det прикол. er ingen. Убежал. Бля. Ja, vi vandt. Vi skal vinde 1 mere. Så har vi vundet hele. Не, это было специально вообще-то последнее. Бля, хорош. Все, подсадь. Питу подсади. Так, зарежем или нет? Зарежем, блядь, посмотрим. Прикинь, он на русском говорит. Да не, нахуй надо, блядь, пусть Vi har принимают vildt урон. mange penge. Ладно. Så jeg vælger bare... Hvad? De stemmer mig ud. De vil have mig ud af gruppen. Det er surt, når det er den sidste Incendiary runde. out. Er det ikke? Grenade out.
Rampa. Så Слышите? nu er det slut med mig at spille, hvis der er, vi vinder den. Så kan jeg ikke noget spille mere. Men hvis vi taber den, så kan jeg spille den to runder mere. En eller to runder bagefter. Бомбер здесь. Рампа еще. Vi skal dræbe en mere. Okay, han Hvad er er det? der. Han er det ene. На миду. Ja, der. Lige der. Han er gået i den anden. Nej. Tilbage. Tilbage. Ja. Gå hen. Хорош. Nice. Så vandt vi den her. Kan I se, så kommer der op, hvem vi er og alt sådan noget. Jeg hedder Smarties 1000. 1 million. Og pisse noget, ikke? Jo, det bliver jo lidt op. Nå. Det er mig. Jeg stiger sådan et der. Men når man skal spille rang, så skal man starte forfra igen og køre op.